Vi har købt smørbrød. Jamen, jeg har en æg og rejer, tror jeg skal lægge ud med. Var den god? Og der skulle man faktisk have en frisk grøn Tuborg eller sådan noget. Det er rigtigt. Så der er Remo, ristet og syltede agurker. Hvis man nu havde været i en pølsebrud, så havde der også været Remo og ristet. Det er den her. Man folde ud. Du skal nok lære papir ekstra. Og man må ikke overstramme den. Jeg ved, så ikke noget med bånd. Men og så skal den være blå. Det er ikke helt skidt, mand. Og så kan vi få en kop varm kaffe eller te lige om lidt. Jeg gider ikke te eller kaffe. Det er pisse varmt. Suppe? Nej, kan vi ikke bare hælde det ud? Nej. Men, Hyler den, når den koger, den der kande? det tror jeg ikke. Ja. Okay. Fløjter ikke. Nej, den fløjter ikke, men den koger meget fint. Ja, jeg vil lad nu være med at brænde for. Det er dumt. Sådan. Så bare af med den der, ikke? Smukt. Så prøv det. Fjällräven. Gør det ikke så grundigt her på bagsiden. Det skulle være... Jeg tror ikke også, det er fint sådan. Spørgsmålet om vi bliver både striber, fordi der er ligget på det.